Nu kan I se det her. Det første vi gør, det er, at vi sætter det ind i den eksponentielle forskrift, som er det, der sker her, hvor vi siger b gange ax. Så sætter vi x minus t2, fordi det er x, det sætter vi ind på x's plads i den eksponentielle funktions forskrift. Så det står x minus t2 lige med 2 gange b gange ax, fordi det er det x er her. Og så dividerer vi med b, fordi at b er større end 0, fordi det er altså startpunktet. Så derfor vil der stå a på den her side og a på den her side. Så vi har fjernet b fra begge sider. Og så bruger vi den potensregneregel, der hedder, at hvis der er noget, der er hævet i to tal, eller med 2 ting, som er x og t2 her, så kan vi dele det ud på 2. Så det vil hedde ax det gange a i t2 er lige med 2ax. Og nu tager vi logaritmeregnereglen, som er ln til a i x er lige med x gange ln til a. Og den benytter vi så på begge sider, så derfor vil det komme til at hedde, der står a hævet i t2. Jeg har glemt trin. Ja, det jeg glemte at sige, det er, at vi dividerer lige med ax det her op på begge sider. Så der kommer til at stå a i t2 lige med 2, fordi vi skal lige have fjernet ax det herovre. Og så nu tager man logaritmereglen, så man siger ln til a i hævet i t2 lige med ln til 2, fordi man skal gøre det sammen på begge sider. Og der bruger man så regnereglen, at så isolerer man a, så der kommer til at stå t2 ganget med ln til a er lige med ln til 2. Og så dividerer man så med t2 for at få isoleret det. Og det kan vi også godt, fordi ln til a skal være større end 0, fordi at hvis ln til a var 0, så vil det betyde, at a var lige med 1, og a må ikke være lige med 1 her. Og så finder vi beviset for fordoblingskonstanten, som er t2 lige med ln til 2 divideret med ln til a. Og så er beviset sådan set slut.